Når det er i sådan en der, så tænker man, der får sten i det. Eller det er det, nu har jeg nok i det der. Hvorfor der er 2 der? Hvorfor der er 2 der? Det er fordi, der er en til at røre med. Lille dis. Mor. Lille dis.